Goddag. I dag er vi ude i Arnum, ude hos en landmand, der hedder Henrik Hansen. Og vi skal til at montere af 2 robotter. Det er 2 styk. Og udfordringen er, at vi skal have Delaval ud og Lilje ind, så det skal foregå meget hurtigt, fordi vi har ingen mulighed til at malke imellem. Så Delaval ud, Lilje ind, og det skal foregå på en hurtig måde, så vi kan komme i gang med at malke igen. Ja. Du hedder Henrik Hansen. Ja. Ja, og hvornår du startede på ejendommen her? Vi overtog ejendommen her i juni måned 2018. En ejendom, vi har købt i ren handel. Ja. Og hvor stor er besætningen her? Der er 135 årskøer, og så har vi 160 hektar jord til liggende. Ja. Og hvordan med medarbejdere, hvor du er alene her, eller har du noget hjælp på? Vi har en fuldtidsansat. Ja. Og du er så nået frem til, at du af dine 2 lille-malkerobotter er udskiftet. Hvorfor det? Jamen, vi har valgt at skifte vores 2 gamle Delaval-robotter ud, fordi de bliver 16 år nu her til foråret, og tiden er ved at løbe lidt fra dem med at kan få reservedele til dem og opdateringer, så der var kun én vejvis nu her. Og Henrik, I er ved at få skifte malkerobotter nu. Ja. Og hvordan foregik det? Det er jo mandag morgen kl. 9 nu, og hvornår er I startet med det? Vi startede kl. 6 i morges med at afmontere de gamle Delaval-robotter. Ja. Og hvornår regner I med, at I kan malke igen? En- Pågældende robot? Forhåbentlig over middag en gang i eftermiddag. Ja. Og hvordan er det så, I tager en robot i dag og en anden i morgen? Ja, det er fremgangsmåden, ja. Ja. Og hvad er det så for en løsning, du har valgt nu, hvor du skifter robotter? Jamen, jeg har valgt en løsning med Milkotech, hvor jeg lejer nogle robotter af dem. Ja. Jamen, nu er klokken ved at være 10, og Delaval-robot, den er ud, og Lilje-robot, den er allerede nede i stald, men den venter til, at betonarbejdet det er færdigt, og så skal den monteres. Så jeg håber egentlig, at vi får gang i robotten omkring middagstid, så når vi kan malke køer igen. Ja. Og hvad er fordelen ved at have sådan en lejeaftale frem for at købe robotterne selv? Jamen, for mit vedkommende, der er fordelen, at jeg kender mine daglige omkostninger til leje og vedligehold. Det er inklusive den daglige pris, jeg betaler. Ja. Hvad så skal der laves meget om i stallen for at få de her nye robotter installeret? Lige umiddelbart er det ikke de helt store udfordringer ved at skifte robotterne ud. De passer rimelig godt ind i det hul, der er i forvejen bagved. Ja. Så
er vi i gang med robot nummer 2 ude ved Henrik Hansen. Og Finn han er lige i gang med at lave nogle småting. Og vi mangler lige en hovedvask, og så skal vi i gang med at malke med den også. Ja. Ja, men efter vi har skiftet de 2 gamle robotter ud med de her 2 Lely R2-robotter, der vi har mærket den største forskel, det er på påsætningen af padkopperne. Det er væsentligt hurtigere, som vi har været vant til ved vores tidligere robotter. Da vi skulle have skiftet de 2 gamle robotter ud, vi startede kl. 6 om morgenen, og alle mand vidste, hvad de skulle gøre for at få det her til at lykkes, og det er jo en fornøjelse at arbejde sammen med nogen, der ved, hvad der skal til.